Jeg skal vise dig noget lidt længere nede i Istedgade. Stop her. Hør, er det sporvognene? Nej, det er folk, der danser. Asfaltbal hed det. Her havde du mig i dine arme. Jeg lå. Du lå. Vi var her for hinanden. Vi var hinanden. Vil du elske mig, spurgte du. Jeg nikkede, og så lå du igen. Dine tænder var så hvide. Det mindede mig om kaninernes. Kærligheden bor i mit ansigt. Den bor i min krop. Den løfter mig op fra gulvet. Den rejser mine knogler, så jeg danser. Det er din skyld. Vi skal videre.
Stands ved caféen her et øjeblik. Se over på den anden side af gaden, ind bag træet. Den gade minder mig om Amerikavej. Der var jeg kendt. Jeg ser det hele tiden for mit indre øje. Inden der var huse på Amerikavej, var der krat. Det var der, man hængte dem, som ikke passede ind. Nu er der asfalt. Men under den ligger mængder af blod. Det størkner aldrig. Fordi der er så meget. Hvis man bor der, vender man sig til døden. Vi boede der. Os to. Lige der. Det var i den vindueskarm, vi plejede at stå. Du stod der og vinkede farvel til mig. Det var det sidste af dig, jeg så. Den dag. Men nu skal vi længere ind mod byen. Ned ad Istedgade. Kom med. Har ikke ret. Drej ind her til venstre ind af Saxogade. Vi skal helt op til bygningen, som står og svæver på søjlerne.